Vi vil gerne være med til at fremme naturvidenskab og matematikken her i Zoologisk Have, så derfor så har vi faktisk nu et helt gratis undervisningsforløb, som handler om, hvordan man laver naturbevarelse. Og for at lave naturbevarelse, så skal du kunne en masse matematik, og du skal vide en masse om naturfag. Novo Nordisk Fonden har støttet os her i Zoologisk Have med at få udviklet det her forløb, sådan så at I kan komme ind og få det helt gratis. Det vil sige, at jeres entré er allerede betalt, og selve forløbet er også betalt. Så hvis I kender nogen, der kunne være interesseret i at komme ind og få et helt gratis undervisningsforløb om naturbevarelse, jamen så er det nu, I skal slå til. Selve forløbet handler om chimpanserne, som bor her bag ved mig. Og den case, som vi arbejder på, den zoomer ind på kæledyrsindustrien, hvordan nogle chimpanser bliver fanget og holdt som kæledyr. Når de så engang imellem bliver konfiskeret i lufthavnene, jamen, så skal de her chimpanser jo tilbage ud i naturen. Og det eleverne skal finde ud af, det er, hvor i Afrika skal de her aber tilbage hen. Der findes nemlig 4 forskellige underarter af chimpanser, og man kan ikke bare sætte en chimpanse et vilkårligt sted hen i Afrika, så overlever det simpelthen ikke. Så derfor så skal de altså ind og kigge på deres DNA, og det kan vi godt. Vi leger lidt med nogle mønsterkoder helt ned i de små klasser, for at de kan løse casen med de her chimpanser, som skal sættes det rigtige sted hen. Den her forskning, den er faktisk lavet her i Københavns Zoo. Der sidder nogle dygtige forskere i vores videnskabelige afdeling, som har udviklet metoden, vi bruger.